er det øh, nødvendigvis altid det bedste for vores samfund, at der i dag er skabt den her store motorvej ind på de lange videregående uddannelser. Det er jeg faktisk ikke nødvendigvis sikker på, det er. Velkommen til Jes uh, og Friheden, en podcast, hvor jeg løbende har uh, nogle af dem, som jeg synes er nogle af de mest interessante mennesker. I dag så er det dig, Morten Dalin, minister, venstremand, du er ikke medlem af byrådet mere, det må man ikke, når man er minister. Nej, det er ikke. Men det må jo godt som venstre, hvis man er almindelig medlem af Folketinget, ikke? Ja, og øh, jeg er med tidligere medlem af Greve byrådet gennem gennem 13 år, ja. og havde også et par år, hvor jeg både var folketingsmedlem og byrådsmedlem. Ja, så det må man gerne, men det er klart, ja. at når man er minister, kan man selvfølgelig ikke sidde i byrådet også. Så kan man ikke. Nej. Øh, Morten, du øh, er en af de her unge venstreløber, der også har skrevet en bog, Må jeg være fri? Det er rigtigt. Og den kommer vi også lige lidt omkring. Yes. Jeg bliver ikke lige så udfordret som sidst, vi havde der forbi, fordi det her det er lidt en anden samtale, vi skal have. Men til at starte med, så har du jo været i politik i lang tid. Ja. Yeah. Hele vejen? Er det en af de der levebrødspolitikere? Ja, eller? fuldstændig. men det lille twist, at jeg faktisk også har haft et rigtigt arbejde. Ja. Yeah. men det er rigtigt, jeg blev folkevalgt som 20-årig, da jeg blev valgt ind i byrådet. Det er jo så kun deltid, så der først studeret, jeg, og så arbejdede jeg ved siden af. Men, men det er rigtigt, jeg jeg blev folkevalgt fra en, fra en tidlig alder, og har også nu prøvet både at være medlem af byrådet og være folketingsmedlem, og nu også øh, prøvet at være, være minister. Så jeg har da prøvet. Jeg prøvede lidt at være, selvom jeg ikke selv synes, jeg er så gammel. Og så er du næsten også lige blevet far? Ja, et, øh, et, et års tid siden. Øh, lidt mere end et år. Og vi er faktisk en mere på vej. Er det rigtigt? Ja, ja, ja. Er det en breaking? Ja, jeg tror, det, det har været ude nogen steder, men jeg har ikke sådan gået og råbt det ud fra... Nej, stort tillykke. Jamen tak skal du have. Vi er jo nogen, der ser det faldende børnetal, og så tager vi ja? personligt ansvar for ja, ja. at sikre, at der også er... Og det gør du uden at få fradrag eller flere børnepenge <laughs> eller... <laughs> ja, der, der er ikke nogen økonomiske incitamenter i det. Altså, det er jo heldigvis en meget sjov proces at lave børn. Det skal jeg ikke kunne sige, om jeg ikke har spillet lidt ind. <laughs> ja. Øhm, men ja, vi har en mere på vej. Vi, min hustru og jeg bliver forældre til en søn til september. Og vi har en datter, som en af hver. Det, det bliver spændende. Ej, det er fedt. Det er jeg glad for at høre. Fordi, øh, vi har, ej, jeg har ellers slået, det, at vi ikke skulle snakke om kampen i går. Men vi bliver nødt til lige at røre den kort morgen. Altså, jeg har jo været helt nede i kulken. Jeg har simpelthen haft mareridt hele natten. Ja. Yeah. Og det er jo simpelthen fordi, Brøndby har mesterskabet i går. Ja. Yeah. Og jeg er meget stor tilhænger af Brøndby IF. Og øh, var derude med min far. Vi har sæsonkort, ham og jeg. Øh... Æh... Det var fuldstændig en fuldstændig forfærdelig dag. Og det var det jo ikke. Det var en fuldstændig vidunderlig dag. Lige indtil det ikke var det mere. Og jeg er fuldstændig tom øh, indeni. Og det er jo sjovt, at fodbold kan, kan gøre sådan noget ved en. Men altså vidderligt. Jeg tror da jeg kom hjem i går efter kampen, jeg, jeg tror jeg vekslede to ord med min hustru. Og jeg var helt tom i morges og vågnede, du ved, før mit vækkeur ringede. Og bare som sådan en zombie stod op og gik en tur med hunden og bare tænkte, det kan være lige meget, og altså, jeg har virkelig været nede over det der. Det var traumatisk oplevelse. Tak for, at du nævner det. Jeg havde, jeg havde planlagt, at jeg skulle interviewe dig i en brøndbetrøje. Jeg havde måske også planlagt, at jeg skulle have brøndbetrøje på i dag, men det, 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 det blev så ikke til noget. Det var fuldstændig en forfærdelig, forfærdelig oplevelse. Uh, altså, men stor stort tillykke til, til FCK med tredjepladsen, trods alt. Okay, det, ja, så, så, ja. så kan man jo have en lille smule ja, det er, ja. glæde over, at vi trods alt ender over det. Men nej, det var noget, noget juks, og jeg tror simpelthen, at øh, vi, vi ikke vandt til at vinde. Og det synes jeg, man kunne mærke i går. Der var ikke en stærk nok mentalitet den måde, vi kom i gang med kampen på, hvor vi blev domineret af AGF de første 10 minutter. Det er jo derfor, at nogle af de der FCK har været så stærke, at de har fået opbygget sådan en vindermentalitet. De er overbevist om, at de kan. De ved, hvad de, skal. de ved, hvad de skal. Det gjorde vi ikke i går. Min pressechef, som jeg sagde til dig, han er jo ikke fans så han kommer ikke ind i dag. Nej, det synes jeg er fornuftigt. Ja. Altså, det kan jo godt være, at du får et eller andet problem med arbejdstilsynet, hvis du simpelthen giver ham en fyreseddel baseret på, du holder med det forkerte fodbold. Også fordi han lige er blevet talent 100 i Berlingens. Ja. Det vil være sådan et, og øh, på hvilket grundlag? Ja. ja. Nå, det kommer vi ikke mere ind i nu. Vi er videre, vi må lave. Greve, hvis øh, du, at vi er lige, i Sabers har vi lige lavet en ny undersøgelse, der viser, at der er et besparelsespotentiale i kommunerne på op til 8 milliarder kroner på ledelse og administration alene. Ved du, hvilken kommune, der er en af de bedste de bedste i lande, så hvis alle sammenligner sig med den kommune, så er det derfor, der er sådan et besparelsespotentiale. Ja. Kan du regne lidt ud Det? Ja, det kan jeg godt. Og det er selvfølgelig kræve kommunen. Ja. Øh, næste ved en af de andre, så det kræver næste. Okay. Jeg ved jo så også fra min tid i byrådet, som ikke er så mange år siden, det er noget, vi arbejder meget, meget målrettet på. Altså simpelthen, det har været en politisk prioritet i byrådet for borgmesteren og for Venstre som parti at have så få administrationsomkostninger som overhovedet muligt. Fordi så sparer man jo skatteborgernes penge, og man kan jo bruge dem på noget andet. Altså man kan jo bruge dem på at have en, en forholdsvis lav skatteprocent, og så kan man jo bruge dem på at lave, lave velfærd og skoler og daginstitutioner. Så det har faktisk været en politisk prioritet at have lave øh, administrationsudgifter. Og jeg mener faktisk også, at I i en, en anden analyse omkring sygefravær, hvor Greve mm. faktisk også lå mm. øh, i, i bunden, og her var det godt at ligge i bunden, ja, altså med, med, mindst, med, lav, med lavt sygefravær. Ja. Øh, så det er noget, øh, som vi i hvert fald arbejdede meget på i min tid, som byrådsmedlemmer, som jeg tænker, de også, øh, de også stadigvæk gør, fordi det handler om at få penge til at række længst muligt, så du skal opkræve så få af dem som overhovedet muligt. Og der er sådan noget som at have lavt sygefravær og have lavet administrationsomkostninger. Det, det er alfa og mega. Jeg ved godt, at det er sådan en stor øh, ideologisk kontekst, som, som, jo også er Sebers rolle, kan være nogle kedelige ting at tale om. Jeg synes faktisk, at det er godt, at I sætter fokus på det. Fordi det der med, hvordan man kan få mere velfærd for pengene, så det ikke altid handler om blot at tilføre flere penge. Mm. Øh, jamen, så er sådan nogle parametre som formår man at skabe et miljø med en stærk lokal ledelse, der gør at medarbejderne er mindre syge? Øh, formår man at bruge pengene rigtigt? Øh, det, det er enormt vigtige parametre. Så jeg synes, det er godt, at I sætter fokus på det, og jeg er glad for, at den kommune, hvor jeg selv har spillet en, en rolle i den førte politik, ligger godt. Jeg glæder mig i hvert fald til at dele den nyhed med dig. Ja. Øh, så kan man så sige, du har jo også i den bog, med du har skrevet med dine din fire øh, partikolleger, der har du jo også, øh, jeg tror, der er omkring side 175 og, og frem, kapitel 7, øh, det der med systemstaten, der lider volumesyge, og ja. I har også Parkinsons øh, lov med, øh, som, øh, som vi måske også lige bare kort skal, skal, skal komme omkring. For jeg, jeg var i debatten, i sidste uge min debut, og det var jo selvfølgelig. Har du været i det band før? Ja, mange gange. Mange gange. Okay, men det var min debut. Det er et specielt format, det må man sige. Hver gang man havde forberedt sig til noget, man skulle sige, så pivoterer spørgsmålet i en helt anden retning, så må vi så tale om det. men Og husk, det, det jeg mener. Nu uh, er det nogle måneder siden, jeg var med sidst, men man har sådan en, en introduktion, hvor man husker at sige det vigtigste først. Ja. Og det lærer man altså, hvad ja, det, det er, ellers så går det stærkt ja. videre. <laughs> så, så den der lange indflyvning, der kan være, i, Ej, glem det. Uh, men, men det jeg vil sige med det, det er, at det er jo nogle af de her ting, vi taler om. Og så, så taler jeg med, eller kan det borgmester var med, uh, og så, så, så fortæller jeg om den her analyse med besparelsespotentiale i kommunerne, og så griner han. Og det synes jeg var en, en mærkelig reaktion, når man tænker på at det er jo faktisk et oplysningsgrundlag, at der er nogen, der formår at have en smallere ledelsesstruktur og en smallere administrationsstruktur. Og jeg er meget bekendt, så ligger folk heller ikke og raller øh, på gadehjørnerne i hverken Greve eller i Næstved. Øh, og så sagde han bagefter noget, som bekymrede mig, og som han fik lov til at stå og sige øh, uantageligt, fordi jeg har lige sagt noget andet inden. Det er, at der er jo korrigeret, for befolkningssammensætning. Der er korrigeret for kommunestørrelsen, så det er sammenlignelige kommunedata. Det, og vi bruger meget det, man også bruger i udligningssystemet. Og, og det anerkender den tidligere i programmet, at det var sådan set meget godt, at man fik penge via udligningssystemet. Ikke? Og det, det, er nogle gange de der ting, hvor jeg så lad, altså rollen omkring at bringe fakta frem, som du også siger, at du tager jo positivt imod en viden, en information, nogle tal, og, og nogen, der er syge, det er jo ikke... Vi prøver ikke at forarve. Det er jo, jo fremlægget noget, lægge noget frem, så kan man jo tage stilling til det, og så laver man politik på grundlag. Og det undrer mig bare, at man, at man reagerer så defensivt på det, at man ikke siger, ved du hvad? Det er nysgerrige. jeg jeg, jeg jeg tænder bilen, så jeg kører jeg til Greve. Ja, ja, og så må man jo se på, om, om man kan lære noget af nogle andre. Altså, da vi også begyndte den proces i Greve dengang, der kiggede vi også rundt og så på nogle tal, og så sagde hey, der er nogle andre kommuner, der ligger lavere på administrationsudgifter end vi gør. Vi har en politisk målsætning om at være blandt de bedste. Mm. Øh, og så er der jo selvfølgelig øh, det, man altid skal huske, det er, at tallene kan jo ændre sig fra år til år, sure. så man lige er nummer et eller man nummer ti. Det, det er måske ikke det, der er det allermest afgørende, men, men hvilken retning bevæger man sig i? Øh, og så er der selvfølgelig nogle kommunale forskelle. Altså det er jo også det er jo for eksempel billigere at drive et skolevæsen i en lille øh, kommune som Frederiksberg, hvor du kan have få enheder tæt på hinanden, end i en stor landdistriktskommune som Nordjurs, hvor du gerne vil have en lille skole i en hver enkelt landsby. så på nogle steder er der selvfølgelig nogle ting, hvor der kan være lokale forhold, der spiller ind, men, men, men helt grundlæggende og lade sig inspirere af andre i forhold til sådan noget som administrationsomkostninger. Og i forhold til sådan noget som sygefravær. Altså sygefravær i min verden handler at the end of the day om ledelse. Altså, jeg tror, alle erfaringer fra de steder i den offentlige sektor, eller for den sags skyld i den private sektor, hvor man er god til at nedbringe sygefraværet, mm. så handler det om, du har en god, om du har en nærværende ledelse. Mm. Altså, så det der kan man jo også se. Hvad, hvad er det så, man kan i de kommuner, der er gode? Og kan man lære noget af det? Det synes jeg ikke, man skal grine af. Øhm, nu ved jeg ikke, hvem der er borgmester. Nej, nej, nej. Der er aldrig nogen, der er syge herinde. <laughs> du har tæt på med, at der er syg i Det er rigtigt. Jeg, jeg, jeg var så tæt på, som det kan lade sig gøre. Øhm, rådrummet. Der er lige kommet endnu en opjustering. Og noget af det, vi faktisk sidder og undrer os lidt over herinde i, i Sabers, det er jo ikke, at dansk økonomi... Jo, måske undrer vi os lidt over, at dansk økonomi kan være så bomstærk. alligevel, til trods for det, men... Men ja, det er jo positivt. Det er super positivt. Og hvis vi nu trækker øh, medicinalindustrien ud af det, så, så er der selvfølgelig nogle ting der, der er også murer. Altså, så er der nogle ting, man kan blive bekymret for. Men grundlæggende... Så når vi kigger på det rådrum, så er der jo kommet 11,25 milliarder kroner ind. Skal vi have nogle skaldelser for dem? Ja, jeg synes, det er en god idé at give nogle penge tilbage til, til danskerne. Øh, og det skal måske også føres tilbage til, hvorfor er det, at dansk økonomi står så stærkt? Altså, det gør det jo af flere årsager. Altså, for det første er der blevet truffet nogle reformbeslutninger, Øh, som jo nu øh, bønger enormt positivt øh, ud. Altså nogle af de reformer, som Venstrefløjen tidligere har været imod. Nu vil de gerne være med til at bruge pengene for de reformer, der har skaffet penge. Det synes jeg er en ting. Og så er det jo fordi, at vi har nogle virksomheder, der klarer sig godt, og fordi vi har rigtig mange danskere, og øvrigt også folk, der kommer til Danmark udefra, øh, som jo i høj grad stopper morgen og går på arbejde. Og det er med til at skabe vækst og udvikling, og dermed også med til at skabe, skabe skatteindtægter. Jeg synes, det er en, en god dagsorden at kigge på, hvordan vi kan give nogle af de penge tilbage til danskerne. Vi havde jo selvfølgelig også den samtale i debatten, og det, som er Sebers' pointe her, det er, at vi skal jo have nogle reformer, som du siger, politikere har truffet rigtig kloge reformer, og det er det, der står i dag. Men de er også ved at løbe lidt ud, mange af reformerne. Der er jo ikke så mange af dem tilbage, der stadigvæk har en virkning. Så vi er jo der, hvor vi siger, hvad skal vi så leve af om 20 år? Så det er jo derfor, vi er jo meget optaget af herinde, at de reformer, der skal være, skal jo have et sigte på at løfte den produktivitetsvækst udfordring, vi kigger ind i. Og jeg så også, jeg tror, det var DI, der også var ude og pointere det i dag i, i børsen, tror jeg, det var. Altså, vi kigger jo ind i, i hvert fald i horisonten, på, på et lavvækstscenarie. Og det er derfor, vi bliver nødt til at investere dem, hvis du spørger os i, i nogle der. Og, og, og så er det folk, der siger, hvorfor kan Sebers kun sige skat? Og så er det sådan, jamen, vi ser jo blandt andet skat, fordi det virker. Fordi det er effektivt. Ja, ja, og lavere skat. Øh, nu har vi jo gennemført den, den, den største skattelælse i, øh, i, i 10 år, som jeg, er rigtig, det? som jeg er rigtig glad for. Det er, jeg, jeg øh, det er jo også noget, der giver familierne frihed. Altså, og det er måske i virkeligheden der også, hvor når du siger, hvorfor siger Cepos sig altid skat? Det, som vi borgerlige jo nogle gange får i hvert fald sat på os som markat, og som vi måske også nogle gange selv er skyldige i, det er jo, at så handler det jo om produktivitet og vækst, og det er vigtigt, altså det er jo derfor, men det handler jo også om øh, familiernes frihed. Så altså, hvis du sænker skatten, jamen, så er der jo også mere frihed til den enkelte familie til at vælge, hvordan de vil indrette deres liv. Nogle vil arbejde mere. Der er også nogen, der siger, at så vil jeg arbejde lidt mindre, fordi jeg sådan set får et større rådrum til mig selv, der gør, at min familie kan klare sig med nogle færre arbejdstimer. Så det med at give øh, danskerne og de danske familier jeg er jo åbenløs også er ret optaget af børnefamilier, så det er ikke kun for äh, familier med små børn. Øhm, men noget mere frihed, jamen der tror jeg, synes jeg der er også, at det der skatteinstrument, det kan også bruges til det, og det synes jeg også, at vi som borgerlige, så vi som liberale, skal være bedre til at tale ind i, at der også er en frihedsdagsorden i det her. Det er jeg meget glad for, at du siger, fordi det, det er jo også en af de ting, jeg tror, jeg kommer til at fokusere rigtig meget på i, i Severs, også med Severs, det er, at vi bliver endnu dygtigere til at fortælle om, om det her, hvorfor værdierne, der ligger... Altså fordi, som også jeg har hørt Mona sige i, i, i en af hendes tiltrædelsesinterviews, eller hvad det var, det var også, skatter jo bare et redskab? Det er jo værdien omkring elementet, som kan få os til at få nogle, nogle flere valgmuligheder individuelt. Jeg, jeg, jeg læste også på et tidspunkt, jeg tror at velfærd er sådan noget farvel, altså lev vel på rejsende-agtigt, og det er jo også... Og det er nogle af de ting, jeg, hvor jeg tænker, hvorfor er vi havnet i en situation, Morten, hvor at, at, øh, mange definerer velfærd som noget der kommer ud af kommunen eller ud af staten. Altså velfærd er vel også noget, som vi giver til hinanden. at velfærd er vel også det der med, at vi har råd til at give vores børn en rigtig lækker skoletask på ryggen der første dag de træder mod øh, deres første skoledag eller en flyverdrag når det bliver koldt udenfor eller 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 en tur øh, i i, i vandland med familien eller hvor det nu måtte være. Velfærd er jo mange andre ting end en eller anden defineret ydelse mm. fra kommunen eller staten. Ja, det synes jeg er et godt spørgsmål, hvordan vi nåede derhen, øh, fordi jeg, jeg er meget enig i, at øh, den debat burde være bredere, end den er. Øh, hvis jeg skal prøve at tage analysekasketten på, så kunne det jo måske skyldes, at øh, politik jo ofte handler om en prioritet af de midler, der ligger i enten kommunekassen eller i statskassen, og derfor bliver omdrejningspunktet for hele det politiske system, det bliver den offentlige sektor, fordi det er den, man sidder på toppen af, altså det er dens midler som er opkrævet af skatteborgerne, øh, man sidder og fordeler. Øh, og derfor kommer den politiske samtale til alt for ofte at dreje sig om den offentlige sektor. Og så må det andet sådan set træde lidt i baggrunden. Og det synes jeg jo egentlig er en skam, fordi øh, det med at have, altså man, også det der med at måle øh, kvaliteten af velfærd og den på størrelse af den offentlige sektor, altså for synes jeg, det er forkert. Jeg synes også, det fører også til en samfundsudvikling, hvor at det altid er godt at øge den offentlige sektors størrelse. Altså, det er ikke et synspunkt, jeg abonnerer på. Og det glemmer jo sådan set også nogle af de andre ting, som jeg er ret overbevist om, er rigtig vigtige for danskerne, og som også er rigtig vigtige for mig som menneske, som far. Altså tid til min familie, det nære, altså det, jeg bliver påvirket af i, i hverdagen. Og derfor er det et stort problem, at alt for meget den politiske debat er centreret omkring den offentlige sektor, fordi det gør bare, at det andet bliver glemt. I forhold til den offentlige sektor, i forhold til det her med at skabe værdierne, så, så tænker jeg også, at øhm, noget af det, I politikere har været dygtige til, synes jeg. Og det, øh, og, det, og det mener jeg faktisk. I har været rigtig gode til, når det har været svært, og så træffe de her nødvendige politiske beslutninger om at skabe nogle reformer, som sørger for, at vi hele tiden i Danmark har den her sunde økonomi. Det kan vi jo se, når vi sammenligner os også med andre lande i Europa. Der, der står vi jo ret stærkt. Et eksempel, ja. øh, ham jeg jo kan læse i diverse aviser, er udskilt, øh, udskilt af en ny generation af borgerlige og liberale, Anders Fogh Rasmussen, øh, som blev fremstillet som sådan en, der svigtede det borgerlige i Danmark, altså at lave velfærdsaftalen fra 2006, der indexerer levealderen er jo en af de bærende årsager til den stærke økonomi. Det må man sige. Og det var ikke nødvendigvis en bestemt... Øh, bestemt ikke en populær øh, reform, og der jo også efterfølgende været mange politiske angreb på den. Men det der er jo et eksempel på, synes jeg, fremsynet politisk lederskab. Og hvis man øh, tog dansk økonomi i dag, uden velfærdsaftalen fra 2006, så ville vi stå et helt, helt andet og meget dårligere sted. Det er klart. Og der er jo også hele øh, øh, arbejdsgiverpensionerne. Øh, så der, der er mange... Princippet er vel ikke særlig liberalt, men, men, men i dag må man sige et ret fornuftigt værktøj. Ja, altså den måde, vi har arbejdsmarkedspensioner ja. på, ja, det må man sige. Altså det har været en kæmpe stor øh, succes. Øhm, og altså i virkeligheden, det der lå i det, synes jeg jo, var et grundlæggende liberalt princip. Altså, øhm, det er faktisk rigtigt. Fordi man kigger på det, og så siger man, okay, vi kommer til at have en befolkning, der på et tidspunkt står med at arbejde. <laughs> altså det er jo fornuftigt nok, man kan jo ikke arbejde, til man øh, bliver begravet på kirkegården, mindre man har lyst. Øh, den udgifter er til så at opretholde levestandarden for de mennesker. Skal den afholde sig af statskassen i alligevel, eller skal man ligesom sige, at folk har også et ansvar for selv og spare op? Det er og, og der valgte man jo dengang, der var jo stor debat om det. Der var nogen i fagbevægelsen, også nogle enkelte socialdemokrater, der argumenterede for, at nej, den opgave, den bliver nødt til at ligge hos staten, så må vi bare hæve øh, hvad det, folkepensionen, og det må bare blive ved med at gøre hele tiden. Der var jo nogle fremsynede mennesker, der dengang så, at nej, vi bliver nødt til også at have et personligt ansvar ind i det her. Folk bliver nødt til selv at spare op. Jeg synes, det er fornuftigt ud fra en ideologisk betragtning. Man kan også bare sige sådan samfundsmæssigt det danske pensionssystem. Jeg tror, der er mange lande, der kigger misundeligt yes. på det. Det, det, det kan er ret, jeg godt forstå. Det er ret ja. klogt og fornuftigt. Og så synes jeg egentlig også, der er noget grundlæggende liberalt i, at det gode ved de private opsparinger, vi har i dag, det er faktisk, at for hver generation bliver der færre og færre danskere, der er afhængige af staten. Fordi andelen af danskere, som kun får deres folkepension, og så lidt ATP, at den bliver sådan set mindre og mindre for hver generation. Og det synes jeg er jo grundlæggende fornuftigt, at færre og færre mennesker, også i deres alderdom, er afhængige af staten. Så så tager vi lige den anden samtale, jeg var i gang med bagefter, fordi så bliver jeg nødt til at stille et andet spørgsmål, fordi det er også noget, der jeg har gået og reflekteret rigtig meget over. Øhm, vi har også skabt et system i dag, hvor at mennesker ret tidligt i deres liv får et tilhørsforhold til staten. Øhm, jeg havde øh, fire gymnasieklasser øh, fra Hasseris øh, gymnasium øh, på besøg, og så, så får jeg bare lyst til at spørge dem, hvor mange af dem, øh, af de, af dem der var til stede som var fyldt 18, og var hjemmeboende og fik SU. Og der var en, selvfølgelig en del til stede. Og så spørger jeg, øh, om de mener, at det er noget, der har afgørende indflydelse på, om de har valgt at gå i gymnasiet eller ej. Og der er nul, ikke? Altså, ingen. Hassarus, så... det er så... det... geografi, det er den, det er den pæne del i Aalborg. Eller? Ja, præcis. Øh, så der er ingen, der har. Og, og det er lidt det der med, altså, jeg ved godt, det bliver sådan lidt konspira konspiratorisk, men. Jeg har ligesom, det som om, at der er skabt en eller anden form for et system i dag, hvor man relativt tidligt, på en god intention, vel bemærk, det, det accepterer men man går allerede ind der, og så begynder man at give nogle penge til nogle, til nogle danskere udvalgte steder, hvor man siger, hey, staten skal nok være der for dig, hvis det går galt, derfor er staten vigtig, derfor skal vi sørge for, at der er masser af penge til staten, derfor giver skat god mening. Altså, det er som om, hvorfor overhovedet det? Altså... Ja, men altså, det er jo blandt andet også noget det, vi, vi skriver om i vores, vores bog, og vi synes jo, at den offentlige sektor i hvert fald nogle steder har udviklet sig den her systemstat, mm. som jo er blevet omklamrende, som blander sig i dele af privatlivet, arbejdslivet, erhvervslivet, som tidligere var fuldstændig utænkeligt. Så, så den grundlæggende analyse kan jeg sådan set godt se noget rigtigt i. Hvis man tager SU, det synes jo faktisk er lidt en skjult sejr, Øh, som øh, jeg var glad for at som venstremand den her regering har faktisk lavet en SU reform. Det har jeg. Og faktisk gjort det uden at der har været store demonstrationer nede på på ja. Man har jo sagt at det her 6. SU over, altså hvor man kunne. det er for... også lidt svært at forsvare 6. SU over, ikke? fem år, så jeg altså, er, er enig. År, så... ja, ja, egentlig, jeg synes det er en fornuftig reform. Ja. Øhm, man har bare ikke tid at kunne komme igennem med det. Ej, det, det har man så kun nu ja. og faktisk uden de store øh, sværslag i hvert fald i offentligheden fordi det er jo egentlig grundlæggende meget fornuftigt, og nu nævner du bare SU. Og der jeg er så glad for den her SU reform vi har lavet, øh, fordi vi var jo nået til et tipping point, som er ret vildt. Vi var nået til det stadie, hvor vi brugte flere penge på videregå på SU til videregående uddannelser, end vi brugte på de videregående uddannelser. Mm. Altså, vi brugte flere penge på at betale studerende for at studere, end for at give dem en god uddannelse. Mm. Altså, det, det, er og, jo, det er jo forkert. Ja, og det der vi også har talt om tidligere, hvor det altid bliver sådan lidt sjovt for mig, det er, at det er typisk venstrefløjen, som er helt vildt interesserende på, at den her SU, den, den kan næsten ikke. Altså, den kan ingen grænser på, på, på hvor, vigt, hvor vigtigt det er. det er. Det er altså folk, der kommer til at få nogle af de højeste indtægter i det her land. Mm. Og så står man der Og lavest risiko for arbejdsløshed. Præcis. Og så er det, at man giver dem et subsidie for at tage en uddannelse, som giver dem en høj løn fremover. Der burde det der være venstrefløjspolitik at så sige øh, nej. Altså fordi de penge skal gå til dem, som ikke har så meget. Jamen jeg er meget enig, og det er også derfor, jeg er så glad for den her SU-reform, fordi sandheden er jo bare, at... Øh, den der påstand om, at vores SU-system skaber en hel masse social mobilitet, at det er bare ikke sandt. Ja, den har I også med i bogen. Ja, præcis. Altså dem, ja. der sådan set øh, bruger SU-systemet mest, ja, det er de velstillede og veluddannede øh, børn. Og det er jo dem, der netop, som du siger bagefter, kommer ud til de højeste lønninger, til det mindste risiko for, for arbejdsløshed. Og derfor er jeg glad for den der SU-reform, fordi den jo i virkeligheden giver os mulighed for at bruge penge nogle andre steder. Og jeg er da også overbevist om, at der er steder i det danske samfund, hvor man kunne bruge pengene på ting, der ville skabe en større grad af social mobilitet. Det her, jeg siger nu, er udokumenteret. Jeg ved i hvert fald ikke, om der findes noget forskning på det. Men altså, hvis du kigger på, hvem der går på efterskoler i dag, så er det jo i høj grad også folk, der har rimelig ressourcestærke forældre. det er, er forældre. Ja. ja. og så har du øh, nogle steder i provinsen, hvor det er en meget stærk kultur at gå på efterskolen, og, også der, og der, er det sådan, der er det mere bredt geografisk. Der er ikke så mange fra Brøndby Strand, der går på efterskole. Altså, Jeg tror, man ville få mere social mobilitet ud af måske at bruge nogle penge på at få nogle af dem et sted på efterskole, møde nogle mennesker fra en anden del af Danmark, opbygge et netværk, som også kan hjælpe dem fremadrettet i tilværelsen, end man gør på, øh, på det SU-system, der var før vi lavede den her SU-reform. Så jeg, jeg, jeg er stolt af, at vi har gjort det, øh, både ud fra en ideologisk og en økonomisk øh, betragtning. Jeg har, jeg har sagt det før, og øh, min mor hun vil sikkert sidde og kaste op, hvis hun hører det en gang til, men det er bare for at sige, jeg er jo og jeg, jeg blev pæset til at gå i gymnasiet, fordi min søster var den første i familien, der kom i gymnasiet, og når jeg siger familie, så mener jeg selvfølgelig også fedt og kusiner, den, den brede gren. Der, der var simpelthen ikke nogen af os, der anede, at det der universitet var et eller andet, man reelt set kunne komme på. Og jeg er godt klar over, at det her det er jo 90'erne, jeg kommer på universitetet. Men det er bare for at sige, så det er jo ikke så fjernt det der med, at der er simpelthen stadig befolkningslandsdele, hvor man måske ikke er så opmærksom på, at det, at det faktisk er muligt, Altså, selvom man måske har lært og, og hørt noget om det. Og det var rent tilfældigt med en ekskæreste og hvis far, som sagde, jamen, hvorfor skal du ikke ind og læse politik, altså økonomi? Og så, når jo, så, så, så du er da ret, Morten. Altså, det, det, der kunne da være god politik i at få, få nogle af de her unge mennesker og, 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 og spredt dem bedre ud blandt de andre. Men ja, vi skal nok også spørge os selv, yes. Er det øh, nødvendigvis altid det bedste for vores samfund? at der i dag er skabt den her store motorvej ind på de lange videregående uddannelser. Det er jeg faktisk ikke nødvendigvis sikker på, at det er. Nej. Altså, jeg tror sådan set, at der er mange, der kunne få rigtig gode og givelige liv. også liv med høj indkomst og høj jobsikkerhed ved andre typer af uddannelser. Og vores uddannelsesystem i dag er jo skruet meget sådan sammen. Efter folkeskolen skal du helst ind på det, på det almindelige gymnasium. Det er det, alle dine lærere har taget. Det er det, alle dine studievejledere har taget. Og efter gymnasiet, når jeg, så er det fineste, du kan, det er så at komme ind på den der længere videregående uddannelse. Også selvom dine evner måske virkelig var bedst brugt et andet sted. Mm. Så måske skulle vi også have en samtale om, om vi i virkeligheden sender nogle mennesker ind på universiteterne, som vi både ud fra en samfundsmæssig betragtning, men også ud fra deres egen øh, tilværelse. Øh, kunne forbedre jeg at være et andet sted. Altså, det er i hvert fald nogle, det, jeg selv går og tænker over en gang. Det kan jeg ikke være uenig med dig i. som vi også talte om tidligere, så har jeg jo været fodboldtræner. Det der hold på de her par 40 drenge, jeg havde til sidst, jeg tror, at vi var nede på en to-tre stykker, der ikke gik på gymnasiet. Ikke? Altså, alle andre gjorde det, og, og der er nogle af dem, der er faldet fra, og der er nogle af dem, som helt givetvis ikke skulle have gjort det, fordi at deres liv havde været federe for dem selv, hvis de havde valgt en anden vej. Men der er det der med, at det gør de andre, og lemmingeffekten, Og så følger man bare, og det er der, festerne er. Det er det, det er det, vi taler om. Det er nemlig det, Og jeg tror også, altså en af udfordringerne, hvis du spørger mig, der, jeg tror, der er, der er, mange udfordringer. Bare man pege på to. Øhm, altså det ene af det der med det ungdomsmiljø. Det må man bare ikke undervurdere. Altså det er bare, for mange mennesker er der et federe ungdomsmiljø på det lokale gymnasium, end der er på den lokale erhvervsuddannelse. Altså det der med at have en klasse, hvor man er sammen, og hvor man kan gå til fredags bare sammen, og der bliver holdt nogle gymnasiefester sammen, er jo også en blanding af køn, Altså, det skal man jo heller ikke at det er som dreng ret meget sjovt at gå i en klasse, hvor halvdelen er piger, hvor der kun er to. Øhm, og den ting betyder så bare noget, når man er 15-16 år og skal vælge uddannelse. Så det der med det der ungdomsmiljø, det, det tror jeg har en stor betydning. Og så er vores uddannelsessystem jo også indrettet efter en eller anden idé om, at unge 15-årige 16-årige i dag er det samme, som de var for 30-40 år siden. Og det er de ikke. Altså, når jeg taler med nogle af de her på 15-16 år, der siger, at de vælger gymnasiet, så ah, men, jeg tager en erhvervsuddannelse, jeg får også låst mig meget tidligt i, så skal jeg være tømmer eller mekaniker, eller hvad det nu skal være. Hvis jeg tager gymnasiet, så har jeg også nogle år til at finde ud af, hvad det er, jeg gerne vil. Og så kan man selvfølgelig godt anlægge sådan en stil, der hedder, Nå, det er også bare, fordi I ikke er modne nok, og det burde de være, og det var man i gamle dage. Eller også så burde vi politisk sige, skulle vi indrette vores system på en anden måde, øh, så der rent faktisk bliver en mulighed for. Øh, måske at udskyde det der valg, som for mange unge bliver opfattet som meget definerende for resten af deres liv, til de egentlig er i en position, hvor de er klar til at vælge det. Det var nogle af de tanker, der lå hos Reformkommissionen, og som, som jeg egentlig synes er lidt spændende at dykke ned i. Men det vil jo kræve noget politisk mod, og det er helt sikkert noget, man vil slå sig på, fordi der var stillet masser masse op og sige, det ved du, hvordan det er, hver gang man ændrer på noget, så er der nogen, der vil sige, nej, nej, det der var før var bare det perfekte og det bedste, og der er altid nogen, der kunne blive sure, og politisk er der selv også nogen, der vil sige, det er helt forkert og alt muligt andet, fordi man altid kan tage side på nogen, der synes, det er synd for dem selv. Jeg tror, vi skylder hinanden, og vi skylder også ungdommen at overveje, om vores ungdomsuddannelsessystem er perfekt, som det er i dag. Ja, perfekt tror jeg forhåbentlig aldrig det helt <laughs> bliver, fordi så kunne man ikke i hvert fald forbedre det som minister. Og jeg har talt med til om det her også, og jeg synes, han havde lige præcis en meget, meget, meget væsentlig pointe. Det var der første gang, jeg hørte den der pointe om, at gymnasiet det giver jo lidt fri rum til en masse mennesker, oftest fra de lidt mere velstillede familier, sådan gennemsnitligt i hvert fald, som lige får tre år til at mere tænke sig om. Og så er der de andre unge mennesker, som måske synes, skolen er lidt op ad bakke til sidst, som allerede i en 15-16 årig alder skal ud og træffe et afgørende valg for, hvad de vil være resten af deres liv, basically. Og det synes jeg var en, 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 en super betragtning, som jeg lagde mig helt fladt ned på. Og så havde jeg den tanke, som jeg, som jeg tilbud har man. Han kunne overveje i hvert fald, og det var, måske man i højere grad skulle øh, lægge de her matrikler sammen. Altså, fordi der er noget om det der med, hvilke fester mm. går du til, og hvad er så dit civil liv ved siden af? Og hvis man er lidt tættere på, man ikke er... Fordi nogle af de her problemer med nogle af de her drenge, de skulle ind til Hillerød eller til Lyngby, mens resten tog til test Og så... så kommer man bare væk fra hinanden men, med det der er, samtalen, så kunne man ikke bo sammen. Jo, men det der er en væsentlig betragtning. Altså, jeg tror ikke, vi kommer ikke udenom at diskutere øh, det her campusdannelse, som det der hedder, øh, på sådan et, farveudtryk. Altså, hvordan sikrer man, at uanset hvilken uddannelse du så vælger, ja, så er det et sted, hvor der er et stærkt og et fedt ungdomsmiljø. Øh, og altså, en af de store udfordringer, det kan lyde lavpraktisk, men på vores erhvervsuddannelse det er, at de er enormt kønsopdelt. Altså, så, altså, jeg ved, i Odense, der kunne du kan du læse skov- og Kan du regne ud, hvem der er, der læser det? Det er ja. drenge, ikke? Yep. Så kan du også læse dyrepasser. Kan du rette ud, hvem der læser det? Mm. Det gør pigerne. Kunne man ikke holde nogle fælles fester der? Jeg kunne forestille mig, at det kunne blive ret sjovt. Kan du, altså, da jeg var i forsvaret, da jeg, eller forsvaret, da jeg var værnepligt i Livgarden, så blev jeg spurgt, om jeg ville videre på sessionsskole. Ja, nede i Sønderborg. Nede i Sønderborg, og det kunne jeg simpelthen ikke forestille mig. Ved det var, deres første argument fra, hvorfor jeg alligevel skulle sige at... ja? lå på den anden side af Præcis. <laughs> Præcis. Jeg sagde så nej, fordi jeg, jeg, ville, jeg, ville, jeg skulle så på men men, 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 det var argumentet. Jamen prøve at høre, det betyder jo noget. Altså, og, og det betyder der noget. Jeg prøver jeg kan huske selv, jeg var på brobygningen i klassen. klasse, ikke? Jeg kan huske, at jeg kom ud til Roskilde Teknisk Skole. Det første, jeg ser derude, det er Mohammed og Brian, der står ude i knalderskuret og ryger en joint. Det var det første billede, jeg blev mødt med på Roskilde Teknisk Skole. Så jeg mødte jeg en fin uddannelsesinstitution. Og det er ikke for at sige, at alle, uddannelse, alle erhvervsuddannelser er sådan, for det er de ikke. Men det var det første, jeg mødte på Roskilde Teknisk Skole. Da jeg så skulle på brobygning på Greve Gymnasium, ikke? der blev jeg taget imod en kvinde, jeg stadig kan huske i dag, fra 3.G, Mia, med langt lyst hår, og smukkeste bi, jeg nogensinde har set på det tidspunkt. Hej, jeg hedder Mia. Jeg skal være, jeg skal være jeres guide i dag. Det er lige for, du du en sang om det. <laughs> kan, du, kan du rende ud, hvad jeg har valgt? Ja. Yeah. Og, og, jeg siger ikke, at du øh, skal lokke de unge med flotte mennesker af det modsatte køn. Men det der med at have et ungdomsmiljø, det betyder bare noget for folk i dag, og man kan ikke pille det ud af ligningen, og det er vi ikke gode nok til at gøre i dag. Den her podcast handler selvfølgelig også om det her med frihed, og du har skrevet, må jeg være fri sammen med de fire andre osv. Morten, hvad, øh, er du gået ind i partiet Venstre, fordi frihed betyder noget for dig? Ja, det må man nok sige. Altså, øh, friheden til at træffe min egen valg, og friheden til at leve mit liv på den måde, som jeg synes er den rigtige måde at leve mit liv på, det betyder enormt meget. Øh, det betyder enormt meget for mig. Og jeg ved ikke, om det var ham, men jeg bliver i hvert fald tit tilskrevet citatet Bertel Hårder, der har sagt, at øh, liberale mennesker er ofte enormt liberale på alle andres vejen og så enormt konservative på deres egen, og så tilføjer de sig bagefter lidt drillende. Det er meget omvendt for konservative, de er konservative på alle andres vegne, men lever enormt liberale liv. Ja. Og jeg kan godt genkende mig selv lidt i det der. Altså, ja. øh, jeg har også valgt at leve mit liv på, noget, på en måde, som jeg tror, mange vil synes er meget konservativ. Jeg er øh, gift og har et hus og en have og et barn og et på vej og en hund og en bil og sådan. Og det er i virkeligheden meget... Nogle vil sige, at jeg kalder det kedeligt, men lidt konservativt måde, jeg har valgt at leve mit liv på. Men det er jo, fordi jeg selv har valgt det. Og der er andre, der vil vælge en anden måde at leve deres liv på, og det synes jeg, de skal have frihed til. Så det, det betyder meget for mig. Jeg tænker tit over, at vi i det her land har et øhm, grundlæggende ret liberalt mindset, tror jeg faktisk. Altså vores marked er også ret liberalt. Altså erhvervslivet lever, lever under ret fine, liberale vilkår. Vi som mennesker elsker også det her med at vælge, hvad vi vil putte i munden, hvad vi vil putte på tøjet, hvad, hvad vi vil udsætte vores, vores børn for i forhold til det ene, det andet eller det tredje. Så, så det der med, med valgfriheden og, og, og friheden til at træffe nogle egne valg, synes jeg er gennemgående et træk for os danskere. Og så er det bare, at jeg nogle gange bliver så undrende over, at vi også samtidig, og det er også lidt dit parti, jeg siger ikke dig som menneske, men også lidt dit parti, øh, og I er bestemt ikke enige om det, fordi øh, der, der er mange partier, der har det sådan lidt, det er som om på en eller anden måde, at vi, vi accepterer i stigende grad det her formynderiske system og for staten og, og institutionerne for, for, for de helt små børn. Du og jeg, vi har også talt om det der med at de helt små børn og noget frihed, og kunne man ikke lave nogle ordninger, hvor familien i højere grad kunne tage varme sig selv, og man kunne have en bavtoordning, hvor bedsteforældrene, hvis de ikke havde noget erhvervsliv længere, så kunne de jo pas børnene op. Altså, hele den der... Men det er som om, at... Det er som om, altså den diskussion, der også var med mig, i Majdan, som også har været med i min podcast, og jeg har også diskuteret det med Kort Dybvad, altså arbejder man for systemet, eller arbejder man for sig selv, osv., så Men det er som om, vi, vi, har fået, og I skriver også i bogen, altså, vi, er, vi elsker friheden som mennesker, og alligevel så har vi på en eller anden måde som samfund generelt accepteret en, en ret stor stat, som næsten ikke kan blive større og og bliver ved med at efterspørge penge, at den her omkostningssyge, som vi også har talt om på MOL, altså opretholdelsen af den her omkostningssyge, den bliver sådan ret voluminøs, mm -hmm. og demografien, der går den forkerte vej i forhold til, hvem så skal finansiere det der så vi har vel brug for den der liberale mindset, også træder højere i kraft i det offentlige system igen, fordi vi bliver vel nødt til, tænker jeg, at få nogle liberale svar på det her velfærdssamfundssystem, som vi har, hvis vi skal blive ved med at have råd til at have de her fede ydelser, som den, der ikke har råd til at klare sig selv, også skal tilbydes. Men det er rigtigt. Jeg synes, der er behov for en øh, en... Det har du i hvert fald skrevet. Ja, en tydeligere og også en liberalt gennemført politik end det, vi har i dag. Ellers ville jeg ikke være i politik, ellers ville jeg heller ikke skrive den, øh, den, øh, den bog. Og bare lige til det spørgsmål, du stiller i forhold til, hvem går man på arbejde for? Altså, man går på arbejde for sig selv og sin familie. Okay. Man går ikke på arbejde for staten eller for politikerne. Vi er ikke fodsoldater i finansministerens øh, her. Vi er vores egne frie individer, som står op om morgenen og går på arbejde for at forsørge os selv og vores. Det er min helt grundlæggende øh, indstilling. At vi altså synes, at vi ikke har skabt et system i dag, som øh, fordrer det at gå på arbejde nok, altså, det synes jeg er en relevant politisk problemstilling. Øh, fordi det har vi ikke, og det er derfor, jeg er glad for, at vi nu har fået gennemført nogle skatteleder, jeg synes også, der er behov for at gøre øh, mere, fordi der er for mange, der vælger ikke at gøre det, fordi det ikke kan svare sig. Altså, det, det er jo også bare et, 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 et faktum. Men vi går på arbejde for os selv, det synes, jeg, det synes jeg er helt klart. Så nævner du det, som jeg synes er meget interessant med. Hvordan kan man så få nogle flere liberale principper ind i den offentlige sektor, den måde vi har skruet vores velfærdssamfund øh, sammen på? Og det, det synes jeg er meget, meget centralt. Altså vi har landet, nu skal det ikke blive teknik eller en anden øh, salgsjov for regeringspolitik, Vi har landet en reform på ældreområdet, der skal sikre bedre konkurrence mellem offentlige og private leverandører. Og det kan jo godt lyde teknisk, og her er vi tilbage til et af øh, det, jeg synes er sådan, borgerlighedens problem. Det er, når jeg skal sidde og fortælle, dig, om vi vil lave ældrereform, så kommer jeg lige til at nævne, at nu har vi skabt bedre konkurrenceforhold mellem offentlige og private leverandører. Det er der er jo ikke en eneste der stemmer på et borgerligt parti på baggrund af, men det er jo ret vigtigt, fordi det det gør, det er, at det skaber noget konkurrence, og det med at der er konkurrence mellem forskellige leverandører, det forhøjer kvaliteten, og så får folk et bedre produkt i sidste ende, og det er jo fordi at de grundlæggende liberale principper om konkurrence og frit valg, og det at forbrugeren eller kunden kan gå et andet sted hen hvis de er utilfredse. Det er jo et grundlæggende markedsøkonomisk liberalt princip. Og hvorfor er det godt? Fordi det i sidste ende fører til højere kvalitet. Må jeg lige hoppe ind her? Endelig. Godt. Fordi det, du rammer ind i her, det synes jeg er noget af det mest centrale. Også du var helt indlændingsvis inde på det. Altså, det at være liberal, vi har oftest et sprog. Så i hvert fald er blevet lidt demoniseret i forhold til, når vi taler om produktivitet og effektivitet og konkurrence og konkurs osv. Og Men det er jo altså sammen grundelementer i, at vi har et velstående samfund. Uden de elementer, så ville vi ikke have den velstand, vi har i dag. Så står vi over for et andet sprog, som er sådan noget med hjemtagning og demokratiske virksomheder og alt muligt andet, som jeg ikke gider at ramse op her, <laughs> som er sådan noget hokus bokus sprog for, for, for kommunalisering eller protektionisme eller whatever, ikke? Når du så siger de ting, du siger der, så er det jo også, også sådan, at den konkurrenceudsættelse, I gerne vil på ældreområdet, og formentlig også gerne efterfølgende på andre områder, det er jo helt essentielt, fordi uden konkurrence, så har vi jo ikke det bedste valg for os som borgere. Og lidt tilbage til, hvad jeg sagde før, vi er helt og aldeles indstillet alle menneskerne her i Danmark, basically på, at vi vil gerne selv bestemme, hvad vi tager på og tøj. Vi vil også gerne selv bestemme, hvad vi putter i munden. Men når det kommer til nogle af de mest sårbare børn, Øh, unge med, med diagnoser, eller folk med handicap, eller nogle ældre, meget sårbare øh, patienter, så lever vi helt og aldeles glimrende med, at det er sådan en staten, der skal tage sig den opgave, den udleder sig til, at vi der gerne til, nogen, der ikke kan elske dem, øh, som kommer med det samme produkt, og boller i karrierem, tirsdagen, og to bader om ugen, og sådan noget. Så altså for mig at se, det er jo sådan en helt åndssvag øh, måde, at gå fra at tøj, sko, irrelevant, til vores mest sårbare. Og der synes jeg, at der er en liberal dagsorden, som kunne være meget mere i talesat, end den er lige nu i hvert fald. Ja, og vi har nok også en opgave som liberale i at få frem, øh, også i den offentlige debat, hvad det er, vores løsninger vil betyde. Mm. Fordi du har jo ret i, at folk accepterer, at den offentlige sektor står for mange af de her opgaver. Men det er jo ikke noget fordi de er glade for kvaliteten. Nej, det, det viser alle undersøgelser. Ja, det er det. Altså, ja. Vi har også demonstrationer om, at der skal højere kvalitet i daginstitutioner. Vi øh, hører tit dokumentarer, der viser, at ældreplejen nogle steder ikke fungerer godt nok. Og øh, vi, vi hører jo også nogle af udfordringerne øh, i forhold til vores sundhedssektor. Øh, men det er jo som om, svaret så altid bare vil være, send flere penge. Og nogle gange er det rigtigt, nogle gange er mangel på ressourcer et problem. Men det der jo, synes jeg, er vores grundlæggende opgave, er jo også at få fortalt, hvordan at det, at der er et frit valg for det enkelte menneske, hvad end det er en patient eller en børnefamilie, eller en ældre, i sidste ende er med til at føre til en højere kvalitet. Og nogle steder kan man godt finde ud af, at nu startede vi også med at tale lidt om Greve Kommune, som fx på ældreområdet, synes jeg, er et ret godt forbillede. Altså i Greve Kommune, der har vi offentlig pleje, så har vi private plejehjem, og nu øh, også øh, et fri Altså De tre konstruktioner, du kan have af plejehjem, har man sådan set i den samme kommune. Altså en udbredt grad af frit valg og en udbredt grad af konkurrence. Og jeg er overbevist om, at det for den enkelte ældre fører til en højere kvalitet, end der ellers ville have været. Og det der med valgfrihed og kvalitet, det bliver vi nødt til på en eller anden måde at få koblet sammen, fordi altså, det må, jeg er jo selv børnefamilie. Altså det man går op i hverdagen, det er, at der er en god hverdag i institutionen? institution. Mm. Og det får man ikke altid koblet til. Hvad betyder det om noget frit valg? Altså hvad har det med noget at gøre? Jeg er bare interesseret i høj kvalitet. Jo, men det med, at folk kan gå et andet sted hen, hvis de er utilfredse, det gør, at folk skal op på tæerne. Det gør, at øh, der bliver leveret en høj grad af, af kvalitet. Og nu nævnte jeg jo ældreområdet før, som er et område, som vi allerede synes, jeg har taget nogle gode skridt på, også med en forholdsvis bred politisk aftale. Altså jeg kunne godt tænke mig, at i Venstre har vi en idé om det næste område, vi skal kigge på og skabe noget mere frit valg inden for det her børneområde. Fordi vi ser en, en, en meget høj grad af, at her er det den kommunale og den offentlige sektor dominerende i forhold til at give tilbud. Og jeg er overbevist om, får man noget mere ind udefra der, så vil du også kunne opleve en højere kvalitet. Jeg er meget enig. Vi Vismændene har jo også vist, at når man ligesom har et et minimumsniveau, eller man i hvert fald har et, et rimeligt niveau, så er mere kvaliteten, altså af af, flere ressourcer, den er ikke til stede. Altså marginaleffekten er i virkeligheden ikke særlig god. Altså så omkostninger er meget højere end, men det kan man nu, det kan man altid få en samme, samme diskussion om. Det er heller ikke det er altid de dyreste kommuner, der driver de, de bedste folkeskoler eller de bedste plejecentre. Så, så det, det, er der masser af emperi, der viser den modsatte. Øhm, i, forhold til, I forhold til det her med, øhm, øhm, med de små børn, der har vi jo også, øhm, der har vi også tit blevet skudt i skoene, at hvis vi skaber et system, hvor familien i højere grad skal tage sig af de mindste, når de er de mindste, for eksempel 0-3 år, øh, så reducerer man arbejdsudbuddet, og så, er det, så kan det vel ikke være Sebers politik, hvor jeg bare sådan et, øh, øh, hvorfor ikke det? Altså, det? det, handler da om, om kvaliteten af ens liv, det handler om det gode liv, det handler jo ikke om, om, om der er et øget arbejdsudbud, ej, på det her spørgsmål. Men hvad, hvad går I og at gør at jeg sig altså, i forhold til de mindste børn, hvis du kunne sige noget om det? Ja, jeg kan nok ikke lukke dig helt ind i maskinrummet, men nej. måske godt øh, løft for nogle af de tanker, jeg i hvert fald selv har gjort mig. Ja. Øh, altså, jeg synes, når man kigger på, hvordan øh, henholdsvis offentlige institutioner og private institutioner, og herunder også private passer og private dagplejere, det må de jo ikke mere, nu hedder de passere, øh, bliver ja. behandlet, jamen så er der nogle steder en forskels, nej, men så er der nogle steder en forskelsbehandling. Og nogle steder er den helt sikkert nationalt bestemt, andre steder er den kommunalt bestemt. Altså, en ting, jeg så ikke var op på, mens jeg var byrådsmedlem, men som jeg der efterfølgende er blevet opmærksom på, det er, hvis man vælger en privat passer i rigtig mange kommuner, jamen, så kan de ikke indgå i den kommunale ferieordning. Altså, folk, der betaler jo stadigvæk skat, ja. øh, de kan heller ikke indgå i den kommunale sygeordning. Og det vil sige, selvom du egentlig betaler skat, som jo i høj grad går til også at finansiere de offentlige daginstitutioner, så kan du, hvis din private passer bliver syg, så bliver du ringet op om morgenen og sagt, nu skal du så selv passe dine børn i dag, fordi den passer, du har dine børn hos, er syg i stedet for at have en eller anden ordning, hvor de også indgår i den kommunale syge, som siger, i dag, hvis du ikke selv har mulighed for at passe dit barn, så kommer den så ned i, på solsikkerstuen på, på, den lokale daginstitution. Altså, det er jo en eller anden grad af forskelsbehandling. For de forældre, der har valgt at have deres børn i en privat, øh, hos en privat passer, betaler jo stadigvæk skat til den kommunale institution, man kan så ikke trække på dem den dag, de er syg. Og det her, det kan virke som en lille ting. Men alle børnefamilier kan godt sætte sig ind i, de der syge, der er, de er så svære at få til at gå op. Mm. Og hvis du slet ikke har noget sikkerhedsnet til, når din private passer er syg, så er det bare dig selv, der står med opgaven. Kunne man ikke finde en måde, hvor man sagde, at her der skaber vi mere lige vilkår mellem de offentlige og de private tilbud? Det er i hvert fald en overvejelse, jeg selv har gjort mig, for jeg tror, at det her er noget af det, der afholder nogen fra at vælge den private passer. Apropos det med, med frisættelsen af ældresektoren, en af de ting, jeg godt kunne have tænkt mig, der var ligesom trådt helt i spilerne i bunden på, det var simpelthen et krav om, at institutionerne individuelt skal fremlægge et årsregnskab. Helt transparent årsregnskab efter årsregnskabsloven. Bare det her, det er, hvad det koster at drive sig. Fordi så begynder vi at have priser på, hvad det koster de forskellige steder. Så kan vi jo have en reel sammenligning af, hvad det koster. Ikke? Og hvis man kunne træde den spider i bunden på... Altså de offentlige plejehjem om sgu aldrig afregnskab, ja. det vil Ja, altså jeg kan godt se ideen ved det, fordi det vil skabe noget mere transparens. Yes. der er jo en, en, hel del gennemsigtighedstiltag i ældre former, og også noget med nogle faste priser. Det så man kan. det kan... Det med det der med faste priser. Det, det, er så godt. Men en del af dilemmaet i det her ligger vel så i at sige, det der vil jo skabe noget transparens. Til gengæld vil det også medføre noget med byråkrati. Altså hvis man kan sidde og have... Ja, det vil kommunerne sige, men, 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 men i forvejen, det, det, det skal alle. Altså man skal jo kunne fremlægge et regnskab. Ja, altså. Jamen, det vil jeg da overveje. Så. Ja, men KL, de vil helt klart køre med byråkrati, så kunne de starte med at spare de milliarder, som vi gerne de kunne gøre på ledelsesadministrationen. Men her har vi bare lige at sige i forhold til det med ledelsesadministrationen, en, vi har også en statslig opgave og et statsligt forpligtelse over for kommunerne. Altså, vi er også meget gode til at vedtage noget af ja. lovgivning, ja. som er, øh, har ophæng i en eller anden politisk forhandling kl. 23 om aftenen, så er der en eller anden parti, der har været meget vigtig for dem at få en eller anden lille del med i en politisk aftale. Og når det så bliver gjort til lovgivning ude i virkeligheden, så står der nogle kommuner og siger, at det der... Det spilder tid, men jeg bliver nødt til at ansætte ny medarbejder for at, at leve op til det. Mm. Så selvfølgelig kan kommunerne gøre mere for også at nedbringe deres administrationsomkostninger, men vi har også en forpligtelse til at gennemgå den statslige lovgivning og sige, hvor øh, fører den ud i virkeligheden til mere byråkrati. Og det er faktisk også noget, kan jeg godt afsløre, at vi er i gang med, øh, fordi der er også nogle gange, hvor vi stiller nogle rimelige arbejdsvilkår til nogen af dem, der skal sidde og udføre vores beslutninger ud i virkeligheden. Jeg tænkte på det Mette Frederiksen sagde det her med på åbningstalen. På, på, på med at reducere i de her læremål, eller hvad hedder de? Hvad de Læringsmål, Læringsmål, tror jeg. Læringsmål i folkeskolen. Det, synes jeg, var super populært, eller hvad hedder det, super øh, rigtigt set. Jeg undrer mig bare over, hvorfor man ikke bare sagde, at vi fjerner dem alle sammen, og, og så indfører vi de der fem, de skal kunne, med det er en anden samling Det er jo også en god reform, I lavede på folkeskolen. Den har jeg også fået ros for at få. Du er også kirkeminister. Ja. Yeah. Hvad, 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 hvad betyder det for dig, at komme rundt og, og tale med, med den del af, af det danske samfund? Helt vildt meget, og det gør det jo af flere årsager. hvis jeg bare skal nævne to. Mm. Altså et, der er jo helt klart synes, jeg har noget national identitet i det. Altså den danske folkekirke er et samlingspunkt. Jeg tror, mange danskere har det ligesom som mig med, at kirken er det sted, der er omdrejningspunkt for store begivenheder i ens liv. Og det er både de glade og de gode begivenheder, men jo også de sørgelige og de triste begivenheder ens eget bryllup, ens barns barnedåb, som jeg kan jo næsten se, at du sidder og smiler bare ja, ja, ja. Tænk, tænk Ej, jeg synes det. bare, at barnedåb er i virkeligheden en virkelig, virkelig kedelig fest. <laughs> altså, ja, det kommer lidt an på, jeg vil sige. At vi... Men, men det er en meget, meget glædelig begivenhed i ja. kirken. Men altså, i min vennegruppe er vi gået meget over til lørdagsbarnedåb. Er I det? Ja. Okay. Og så med, øh, kan som, noget. så, med efterfølgende fadelse at lægge haven. Ja, det kan jeg noget. noget. Det. Okay. Ja, min datter, hun blev døbt sidste for år, der ja. havde vi over 100 mennesker i haven med pølsevård og fadelsenlæg. Sådan. Og så der fik man altså det bedste fra begge verdener, synes jeg. Du merger det. Ja, præcis. Men jo også de sørgelige begivenheder. Ja. Altså bisættelser, begravelser, ja. hvor det skaber en eller anden ramme. Og der er noget national identitet i vores kirke, har fyldt enormt meget i opbygning af vores samfund, noget af det, der binder Danmark sammen. Så jeg synes, der er noget, noget nationalt i det. Men noget af det, jeg godt vidste før, men som jeg også gerne vil indrømme, jeg har fået endnu mere øjnene op for, det er alt det frivillige arbejde, der bliver lagt rundt omkring i den danske folkekirke. Både det arbejde, der er inde i folkekirken, hvor vi har omkring 12.000 men det er altså folk, der frivilligt lader sig vælge ind til at stå og drive deres lokale kirker, alt fra bygningsdrift til budgetter til årsregnskab. Frivilligt. At altså, de gør en kæmpe indsats for at drive vores folkekirke. Frivilligt. og så selvfølgelig også diakoni. Altså alt det sociale arbejde, der ligger ved siden af. Hvor der virkelig er nogle mennesker, som møder nogle andre mennesker der, hvor de er i livet. Altså det kan være den unge der slås med mistrivsel eller den ældre der er ensom eller nogen der bare mangler et fællesskab. Der bliver der bliver lagt tusindvis af frivillige timer. Og på den måde synes jeg faktisk også at vores kirke repræsenterer noget af det jeg som liberal går allermest op i. Altså et stort frivilligt forpligtende fællesskab hvor man er med ikke fordi politikerne siger at man skal, men fordi man har lyst. Et sted hvor man kan være noget for andre end sig selv hvor man kan være en del af et fællesskab, som er bundet sammen med nogle fælles værdier, eller i det her tilfælde en fælles tro, og hvor man gør en stor indsats for sine medmennesker. Det er civilsamfundet, foreningskultur, når det er aller, aller bedst, og det blomstrer. Det blomstrer i vores folkekirke. Desværre bliver det holdt tilbage af det samme, som alle andre foreninger i Danmark bliver holdt tilbage af. Byråkrati, bøvl, administration. Og derfor har jeg faktisk også selv sat sådan et stort projekt i gang, hvor vi gerne vil afbøvkratisere, og afbøle noget af det arbejde, der er øh, også i vores, øh, i vores kirker. Øh, men, men dyrkelsen af det frivillige, forpligtende fællesskab er noget af det allervigtigste for mig som liberal. Og der spiller kirken en, tror jeg for mange, lidt uset rolle i det der. Jeg vil sige, at min datter er lige blevet konfirmeret. Og den øh, konfirmationstale, de to præster havde til min datter og alle de andre konfirmanter, som så blev konfirmeret øh, i den kirke, var, var, var virkelig, virkelig god. Altså, den var sådan helt vildt nærværende, øh, talte med børnene, og det var ikke sådan en, sådan en tredjepersons samtale om, om et udgangspunkt i noget tekst, som ingen kan forstå. Det var sådan virkelig en meget nærværende samtale. Og, øh, og noget af det, den primært handlede om, det var, at Gud havde fedus til børnene, altså, som betyder jo håb, som har jo en, en tro på de her unge mennesker. Og det var, en, det var, en så fin tale, og så havde de fyldt døbefonden op med skumfiduser. <laughs> og dem kastede de så ud over, over hele kirken, og folk sad de der og greb de der. Så der var bare noget, der var noget, der var noget morskab, noget, noget uventet, og så var der den her meget nærværende tale. Og noget af det, jeg kan huske, at jeg så selv bragt videre i min tale til min datter, det var jo også øh, de her præsters samtale om, at der er rigtig mange unge mennesker, der har det lidt svært, som har det lidt ondt liv, og som går når er triste og lidt angste. Øh, og, og og deres og hendes tese handlede rigtig meget om, øh, at vi som mennesker løber rundt og er bange for at begå fejl, og vi er ret vi er ret øh, og, vi, og vi bærer nogle gange rundt på det her fejl som sådan noget øh, et tabu og, og, øh, og der sagde hun jo bare Husk nu på kære venner kære børn, vi mennesker er ikke ufejlbarlige. Og, og jeg synes den der øh, er den, den der budskab. Jamen, det synes jeg, men jeg synes det der med at minde dem om det, men dem om at det er okay at begå fejl det, det synes jeg bare var en, det var en smuk begivenhed Men hvis jeg må gribe det der, Jes Altså vi taler jo helt utrolig meget Om øh, den stigende mistrivsel Hos vores unge Og øh, Noget af det jeg selv har reflekteret over I den her Og det jeg tror er en af de stigende Årsager til den øh, Galopperende mistrivsel blandt vores unge Det er at vi i alt for høj grad Har institutionaliseret Kommunaliseret fællesskabet vi skal simpelthen have stærkere fællesskaber, hvis vi gerne vil mistrivslen blandt unge til livs. Og kan jeg så sidde og sige det som borgerlig, som liberal? Ja, det kan jeg i den grad, for jeg mener sådan set, at kampen for de frivillige, forpligtende fællesskaber er en grundlæggende liberal kamp. Så skillelinjen i dansk politik mellem rød og blå, mellem liberal og socialist, mellem borgerlig og venstreorienteret. Den går for mig ikke øh, på, hvem der er for eller mod fællesskaber. Den går om, hvilke fællesskaber er det, man gerne vil fremelske. Er det de kommunaliserede, de institutionaliserede, de statsliggjorte fællesskaber, som man skal være med i, fordi det er en, der har besluttet? Eller er det de frivillige, forpligtende fællesskaber, hvor man får livsværdi, hvor man er noget for andre mennesker end sig selv, og hvor man indgår i et fællesskab? Og det er ikke bare noget, jeg siger, det der med, at det har en effekt. Altså DIF, Danmarks Idrætsforbund, har lavet sådan en ret spændende undersøgelse, hvor de kigger på uh, unge og mistrivsel. Over halvdelen af de unge, der trives bedst, de dyrker holdsport. Under en tredjedel af de unge, der trives dårligst, de dyrker holdsport. Og det, der er helt vildt med den statistik, yes, det er, det er omvendt for individuel fitness. Mm. Og det er ikke fordi, jeg siger, at unge skal stoppe med at gå til fitness, hvis nej, de nej. gør det. Men det der med at være med i et fællesskab, i det her tilfælde så sport, men det kunne også være kirkekoret eller strikkeklubben, eller øh, gamingforeningen. Øh, det gør noget ved ens trivsel, fordi man er sammen med andre mennesker. Og yes, så lærer man, tror jeg, øh, at alle andre heller ikke er perfekte. Du ser, at Jes, der er den bedste fodboldspiller på fodboldholdet, han sparker altså også forbi mål en gang imellem. Eller Lise, som er den bedste i hun rammer også tonen skævt en gang imellem. Man lærer øh, noget om, at andre heller ikke er perfekte, derfor behøver man heller ikke selv være det. Men til gengæld også noget med ansvar og forpligtelse. Altså, hvis du ikke dukker op til et fodboldkamp lørdag morgen, så mangler holdet en højre bak. Så er de andre på røven, mm. og det er din skyld. Og de forventer faktisk, at du kommer. Og de får noget ud af, at du er der. Du er noget værd. Og derfor mener jeg, at hvis man skal den her trivselskrise blandt unge til livs, så skal vi dyrke, og vi skal fremelske nogle stærkere, frivillige, forpligtende fællesskaber. Det handler i høj grad om vores foreninger. Jeg er 100% enig, og jeg kan jo se det fra min egen tid som træner for det her fantastiske fodbold med de her drenge, og hvordan de vokser op fra, at hele vores fokus handler ikke om, at nødvendigvis, at de skulle vinde det hele. Det handlede om at blive venner for livet, som jeg også ved, der har været sådan en kampagne, der kørt på, ikke? men, men det var virkelig det der med at skabe de her forpligtende fællesskaber, at man lige ringer til Peter, hvis Peter ikke har været til træning to gange. Peter, hvad, hvad sker der? Er du okay? Altså, den der, den der relation, at vi så endte med at vinde det hele alligevel, og, og vandt alle kampene, fik jeg lige sagt ordentligt her i radio. <laughs> øh, det, var, det var, jeg har ikke noget mod folk, der gerne vil vinde. Det nej, synes jeg er godt. Nej, det er godt. Øhm, og det der med medaljer til alle, og sådan noget, det er heller ikke noget, vi så nej, meget på. Nej, det er jeg heller ikke for en af. Men jeg talte med en af dine, øh, ikke en fra dit parti, men en, en borgerlig kollega, i Folketinget, og personen sagde jo, noget med de unge mennesker løber også rundt og sammenligner sig individuelt med de andre spidskompetencer. Så det der med, at Peter løber hurtigt, og, og, og Rikke hopper højst, og, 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 Tina er bedst til at eller du ved, hvad nu end det er, så, så, er det den der individuelle, deres enkelte spidskompetencer, ikke hele parken, fordi vi kan jo ikke det hele alle sammen. Øhm, og, og, så bliver det, men det har vi måske altid gjort som, som børn, altså det der med at, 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 måle os hele tiden på alle ting. Men hvorfor, hvorfor er det så nu, at det er blevet værre, eller hvad? Ved vi noget om det? Det er jo det gode spørgsmål. Øhm, altså det er nok også, er blevet lettere. Altså, du kan bare tage den sociale medier. Ja, du kan tage telefon op, så kan ja. du se de bedste i verden til at drible, eller de ja. smukkeste kvinder, eller de stærkeste mænd, eller hvad det må være. Det kunne også være en sult på at så blive endnu bedre til det, ikke? Jo, jo. Og det er jo så det, hvor jeg siger, den der sult, tror jeg altså, er lettere at opdyrke, nede på fodboldholdet, når du ser, okay, der er altså en, ham der, han er knaldgod til at sparke frispark. Fri spark. Hvordan er han blevet det? Og det er han blevet, fordi han hver dag efter træning, bliver og bliver ved med at træne. Det vil jeg også. Det er mere menneskeligt at spejle sig i, tror jeg, end det, end det er i, i en, der, der bare gør det på Instagram. Og derfor tror jeg sådan set, at det også har en, en ret vigtig oversættelse, af, hvordan er det så, at du bliver god til noget? Fordi jeg er ikke sådan en, der siger, at vi ikke skal dyrke de gode. Altså, jeg synes, det er fedt, når folk er elite. Jeg synes, det er fedt, når folk er gode til noget. Men jeg tror sådan set på, at det, hvor den danske foreningskultur er stærk, det er, fordi man kan oversætte det til, hvordan gør du det så i, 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 virkeligheden, og man kan også spejle sig i, at selv ham, der er verdens bedste til at sparke frisparker, han sparker altså også forbi en gang med. I skriver også en del i bogen om social arv. Ja. Og det her med, at vi i Danmark jo faktisk ikke... Altså, vi kan godt være, at vi går under og selv ind, vi er ret gode til det her med at bryde den sociale arv. Det er vi jo bare ikke. Vi bruger til gengæld rigtig mange penge på det. Yes, og... må, jeg, må jeg være rigtig fræk ja. og lige kubbe dagsordenen? Ja. Øjeblik. ja. Fordi nu spurgte du mig om det med kirken før, ja. og der var faktisk en betragtning, som jeg tænkte, øh, jeg har lyst til at sige. Ja. Så kan vi, Jeg vil meget gerne snakke til Kjell Au bagefter. Ja. Øhm, jeg kan jo tage fejl, og så kan du sidde om fem år og sige, og var du dummerne og naiv. Men jeg tror faktisk, noget af det, kirken kan tilbyde, er på vej. Ind igen og på vej til at blive trendy igen. Um, og det er et sted i tilværelsen, hvor at man kan overgive sig og hengive sig til noget, der er uden for, en egen, uden, uden for ens egen kontrol. Altså, vi moderne mennesker lever et liv, hvor vi selv har styring på detaljerne i vores tilværelse, hvor vi vil gerne hen, hvilken uddannelse, du selv sagde før, vi lever jo heldigvis i et frit samfund, hvor du selv kan vælge, hvilken uddannelse, hvilken karriere vil du gerne have. Øhm, men måske en af årsagerne til, dig, at, at nogen så også tumler lidt med tilværelsen alligevel, det er det der med at have nogle punkter i ens tilværelse, hvor det er uden for ens egen kontrol. Og det, det, det tror jeg faktisk, at kirken kan være med til at tilbyde sådan et frirum, der er også bare sådan rent bogstaveligt talt, er et frirum lidt væk fra hverdagens stress og ja, men også et sted, hvor at det ikke er din karriereplan, eller din familieplan, eller din uddannelsesplan, der afgør det, men det virkelig er virkelig nogle andre ting, og det, jeg har sådan en lille fornemmelse af, at det der, det er på vej ind igen, og så, så tror jeg sådan set også, at så er der nogle folk, der vil søge det, for det kan man også finde i kirken. Jeg ved godt, at det ikke var social arv, men jeg synes alligevel, at det var en betragtning. Vi, vi begraver lige social af fordi vi har et minut, øh, måske halvanden tilbage så bliver vi lige ved kirken. fordi jeg har også haft Nasser Kader inden, og han er ved at læse til præst. Ja, det ved jeg. Ja. Og øh, han synes Jeg er jo... på den der særlige ordning, ja, ja. paragraf 1 af, hvor jeg faktisk tror, jeg håber, jeg kan sige noget forkert, men at ministeren faktisk personligt skal godkende alle, der kommer ind på den ordning. Så ja, er det? et eller andet tidspunkt tror jeg faktisk, at Nasser kommer op på mit skrivebord. Nå, det der er spændende. Så må vi se, om han har gjort sig fortjent til det. Øh, men han taler faktisk lidt om, at han synes, kirkerne har fortravlt med alt muligt andet end forkyndelsen. Altså, og du, bare en lille kuriosum, var der meget sjovt. Jeg sidder jo i det økonomiske råd, og jeg skal jo til debat i det økonomiske råd i morgen, og selvom rapporten er klausuleret, så tror jeg godt, jeg kan sige, at det økonomiske råd blandt andet også siger, at folketing skal lade være med at føre klimapolitik. Det er så bare lige en, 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 sidebemærkning til ministeren. Men, men det andet det er, har kirken for travlt med en anden forkyndelsen? Første sidebemærkning. Øhm, det er klimapolitik. Ja, ja. Jamen, det er det, det gode ved den danske folkekirke også. Vi har jo ikke en pave, der sidder på toppen og bestemmer det hele. Eller en minister, der sidder på toppen og bestemmer det hele. Det er folkekirken selv, der afgør det. Jeg plags... skal du bestemme det hele. Nej, og det synes, jeg er, det synes jeg er et sundt og fornuftigt øh, princip, at, at det, det bestemmer folkekirken selv. Så er der den anden del, øh, om man har fortravlt med det, der ikke er forkyndelse. Øh, øh, det er jeg ikke sikker på. Det er jeg ikke sikker på rigtigt. Men jeg vil sige, når jeg kigger på nogle af de kirker rundt omkring Danmark, som klarer sig bedst, jeg skal ikke måle dem op mod hinanden, men som sørger for, at der er fulde huse hver søndag osv., så, så er det faktisk kirker, der gør det ret klassisk, men bare gør det med en høj kvalitet. Det er ikke nødvendigvis altid dem, der finder på det mest garkede eller det mest øh, Altså Det er virkelig nogen, der gør det meget klassisk, som folk forventer en kirke, men bare gør det med en høj kvalitet, en høj grad af, af indlevelse. Øh, og det dejlige den ved den danske folkekirke er, at den... Selvom det ikke var den konstruktion, Grundtvig havde forestillet sig. I virkeligheden er meget grundtvig i den forstå forstand, at den er enormt bred. Der kan være kæmpe stor forskel på, hvordan man griber opgaven an i den ene kirke om søndagen og i nabokirken den næste søndag. Jeg synes egentlig, at en styrke af vores folkekirke er, er bred. Det tror jeg grundvis, som enig. jeg synes, var en fornuftig fyr, ville være enig med mig i. Det er meget sjovt, det kommer det, kom, det bliver aller Jeg, jeg har Grundtvig på mit... Men jeg tænkte, jeg venter simpelthen til, at du selv nævner. For jeg, altså, en venstremand, der ikke siger Grundtvig på en eller anden det, tidspunkt... Det kom til allersidst. Ja. Og jeg har faktisk lige sagt I.C. Christensen her til okay. allersidst, aller, lige for, at han er også er blevet name dropper. Sådan, sådan. Øh, Uh, hvor var der mange andre ting, jeg også gerne ville have talt med dig om, Morten. Men tiden er gået, og øh, jeg prøver at holde det her nogenlunde til timen, for ellers så, så dør folk derude. Hvis jeg, men jeg synes, det var virkelig interessant, og tusind tak. Og øh, taler allersidst. Øh, vi må op med humøret. Der kommer en ny sæson. Ja, det gør der. Øh, og tak for lige at slutte af på en low, men vi lige skulle forbi fodbold igen. Men øh, ja... Vi må, vi må jeg mener, en ny ikke. politisk så Nå, det var sorry. det, du mente. Ja, ja, ja. Og oh, hvad hjertet er fuld af. Nej, <laughs> ja, men uh, tak for din tid, morgen og tak, fordi I lyttede med, og uh, vi ses med nu.